Kina, frem og tilbage er Rune Ligt fra Gladsaxe Gymnasium. Som der lige blev nævnt, så hedder jeg Rune, og jeg kommer fra Gladsaxe Gymnasium, og jeg kan ses på billedet her og her. Jeg har matematik og engelsk som højniveausfag, og her i 3. år af min gymnasieuddannelse har jeg tilvalgt faget kinesisk områdestudie. Men hvad er kinesisk områdestudie egentlig? Jo, det er en blanding af historie og samfundsfag. Og i den historiske del, der kigger man tilbage og ser på, hvordan Kina egentlig er blevet udformet, og prøver at specificere, hvad det er, der i historien har haft størst betydning for, at landet har udviklet sig i den retning, det har nu i dag. I den samfundsfaglige del kigger man på den kinesiske politik. Man ser på, hvordan er landet opbygget, og man kigger på, hvordan et land, der er 222 gange større end Danmark, egentlig kunne fungere. Meningen med den kombination er, at man ved hjælp af de to forskellige fag skal kunne opnå en dybere forståelse af nationen Kina som en helhed. Forbundet med det her kinesiske områdestudie er en studierejse, som går til Kina, og den foretages med fly og bliver gjort på det grundlag, at man ved at opleve Kina på egen hånd skulle få et meget bedre indtryk af, hvad, hvor og hvordan det her land det egentlig er. Efter ankomsten til Beijing blev vi straks sendt videre til provinshovedstaden ved navn Zhejiang. Her i den her by blev vi 7 studerende tildelt hver vores kinesiske ven og hver vores kinesiske familie. Dem skulle vi så bo hos. Og at bo med en kinesisk familie sørgede for, at man kom helt tæt på den kinesiske kultur, og på den måde risikerede man ikke kun at få indtrykket af ligesom det store Kina, men man fik også indtrykket af, hvordan en normal kinesisk familie levede. Og nogle af de ting, der var specielt mærkværdige, var de tætte bånd, som familien havde sammen. Alt blev delt, og alle var glade for det, de havde, også selvom det til tider ikke var meget. Men alligevel tog de imod os med åbne arme og bød os indenfor til te, mad og familiehygge. Dagligt fulgte vi så vores kinesiske partner i skole, hvor vi mødtes op med resten af vores egen gruppe for at modtage kinesisk undervisning. Vi fik både sproglige timer og kunstneriske lektioner, og en af de ting, der var sjovt at bide mærke i, det var, at kreativitet er ikke et vidt begreb. Man skulle gøre det, man så læreren gøre. Hvis læreren malede på en bestemt måde, skulle man gøre det på præcis den samme måde. Og hvis det ikke lignede godt nok, så måtte man starte forfra. Hvis man var god, så fik man det til at ligne noget eller det her. Efter en halv uge i Zhejiang tog vi tilbage til Beijing, hvor vi lavede turister resten af tiden. Her så vi blandt andet den forbudte by, den kinesiske mur og et hav af buddhistiske templer. Og de her forskellige seværdigheder virkede som et vindue til den kinesiske kulturs sjæl. Og det var som om, at man havde meget mere styr på, hvor Kina kom fra, og hvordan det egentlig var skruet sammen, efter man havde været på de her berømte steder. Men selvom man sagtens kan bruge et helt menneskeliv på at se seværdigheder i Kina, så synes jeg, at noget af det, der var med til at gøre størst indtryk på mig, var de små ting. Det var de 4 dage hos den kinesiske familie, det var de små restauranter, de lokale parker, samt det ikke opreklamerede sceneri, der virkelig fik åbnet mine øjne for, hvad Kina det egentlig er. Rejsen til Kina har for meget været øjenåbne, og jeg har fast besluttet på at skulle ned igen. Så jer, der står og ser mine videoer, så kan jeg ikke gøre andet end at anbefale en rejse til Kina mindst 100 gange, for det er virkelig noget særligt, og det skal opleves personligt.